Call of Duty Advanced Warfare tager spilleren med ud i fremtiden og giver en mulighed for at hoppe rundt i en robotdragt, skyde folk ned med en hoppertank med mere. Men bliver det alt for meget science fiction, eller er det en velkommen udvikling for serien? Historien i Advanced Warfare adskiller sig fra de fleste af de andre Call of Duty-spil, da den kun følger én person. Soldaten Jack Mitchell, som stemmeskuespilleren Troy Baker lægger stemme til. Mitchell mister sin arm i krig, men heldigvis får han sat en ny robotarm til rådighed af virksomheden Atlas Corporations, som er ledet af Jonathan Irons, spillet af Kevin Spacey. Atlas er en militær virksomhed, som har fingrene i alverdenskrige, og selvom deres intentioner i starten virker fine, så går der ikke lang tid, før der bliver vendt op og ned på det. Historien er utrolig forudsigelig, men den er relativt godt fortalt og fokuseret, hvilket betyder, at man hele tiden har en idé om, hvad der foregår, hvilket ikke altid var tilfældet i tidligere spil i serien. Stemmeskuespillet er rigtig godt, og spillet har faktisk et par scener uden action, som man næppe vil glemme, fordi de er godt skrevet. Trods dette, så er historien aldrig helt i fokus, for dens overordnede opgave er vist mest af alt at føre spilleren igennem en masse actionfyldte scenarier, og det er klart den glimrende. Kampagnen tager omkring 5 timer at gennemføre, og dette lyder måske ikke meget, men så er det heldigt, at der er rigeligt at kaste over i spillets multiplayer-del. Hvis man har spillet tidligere Call of Duty-spil, så vil man nemt kunne komme i gang med Advanced Warfare. Gameplayet er stadig hurtigt og flydende, men den futuristiske setting har båret noget meget vigtigt med sig, exosuits. Alle spillere, både i single og multiplayer, er i besiddelse af en exosuit. Dette gør spilleren i stand til at gøre en masse nye ting, såsom at hive sig hurtigt op på bygninger med en line, dashe til siden og måske vigtigst af alt at hoppe højt. Der hvor disse nye gameplay-elementer har gjort den største forskel er i multiplayer. Mange game modes er vendt tilbage fra tidligere spil, men måden de bliver spillet på føles nu markant anderledes på grund af exosuits. Tilføjelsen af exosuits betyder, at der er en langt højere fokus på at hoppe rundt, hvilket tilføjer en helt ny dimension til både banedesign og gameplay, da man skal tænke meget mere vertikalt. Det kan tit betale sig at bruge lidt ekstra tid på at hoppe op på en bygning, for på den måde få et overblik over slagmarken, i stedet for bare at spurte ind og skyde omkring sig. Og det giver det hele taget mulighed for nogle nye, sjove strategier. Mens man spiller de grundlæggende multiplayer modes, så låser man hele tiden op for nye våben, perks, tilføjelser til ens nuværende våben, ting til ens udseende med mere, hvilket i den grad er med til at gøre spillet meget vanedannende. Det er altid spændende at åbne supply drops, og det er en fed følelse at få en ting, som lige får en soldat til at se lidt sejere ud. Der kan også låses op for flere kosmetiske tilføjelser i form af Atlas-udstyr igennem spillets kampagne, så for dem, der kan lide sådan noget, inklusive mig selv, så giver det en ekstra grund til at spille kampagnen grundigt igennem. For dem, der er nye til Call of Duty, eller som bare gerne lige vil have noget tid til at forfine deres evner, så er der en ny funktion kaldet Combat Readiness Program. Denne funktion gør det nemmere for nye spillere at komme i gang med spillets multiplayer-del, ved blandt andet at stille dem over for bots og skærme dem for spillere, som flipper ud, når det går dårligt. Det er en fin tilføjelse, og det er rart at se, at der er blevet tænkt over sådan nogle ting. Udover den grundlæggende multiplayer-del, så er der også mulighed for at kæmpe imod horder af computerstyrede soldater i co-op-funktionen Extra Survival. Her kæmper man med andre spillere imod bølger af soldater, imens man køber nyt udstyr og prøver at holde sig i live. Det kan være meget udfordrende, men for dem, der holder ved, så er det mulighed for at få en forsmag på den kommende zombie-mode i nogle af de sidste udfordringer. Call of Duty er måske stadig ikke for alle, men tilføjelserne exosuits har givet det flere nuancer, som måske kan tiltale dem, som ikke var fans af tidligere spil i serien. Muligheden for at bruge anderledes strategier i multiplayer gør både kampene sjovere og mere hektiske, og da man hele tiden låser op for nye ting, så er der altid en grund til lige at spille én kamp mere. Mange af de nye multiplayer-baner er også rigtig gode, og de gør et rigtig godt arbejde med at udnytte spillets nye funktioner i måden, hvorpå de er opbygget. Jeg er en af dem, som faldt lidt fra Call of Duty's multiplayer for et par år siden, men Advanced Warfare har i den grad heddet mig tilbage. Når det kommer til grafik, så er der blevet lavet en del forbedringer til Call of Duty i denne omgang. Animationerne er pænere, ansigterne er mere virkelighedstro, og effekterne er mere imponerende. Det er stadig ikke op at ringe med de helt tunge drenge endnu, men det ser i den grad ud som et next-gen-spil. Designet af de futuristiske omgivelser rammer en ret god mellemting imellem at være nutidig og sci-fi, hvilket tilføjer en grad af troværdighed til de ellers ret vilde scenarier. Disse scenarier byder på tonsvis af variation, så man bliver aldrig træt af at se på spillet, da man går fra at rive vingerne af et fly til at vandre igennem ishuler, hvorefter man ræser rundt i en hovertank i en skov. Lydene i spillet har også fået et ekstra pift, og specielt geværene, som for det meste ikke er baseret på virkelige våben, har en super god tyngde, uden nogensinde at blive for sci-fi-agtige. Alt i alt er Advanced Warfare absolut et skridt i den rigtige retning rent designmæssigt, hvilket nogen af os har savnet fra Call of Duty-serien i lang tid. Call of Duty Advanced Warfare er i den grad det friske pus, som serien havde brug for. De futuristiske elementer tilføjer både bedre gameplay, variation og underholdning, og det forbedrede visuelle design gør, at man altid har rigeligt at se på, og lydene giver en følelse af god feedback, når man er i en vild ildkamp. Call of Duty er i den grad tilbage, og Advanced Warfare vil være et spil, som mange spillere nemt vil kunne spille, indtil det næste kapitel i serien udkommer.
Har du selv spillet Call of Duty Advanced Warfare eller tidligere spillet serien, så skriv hvad du synes om dem i kommentarerne, og giv meget gerne videoen et like, hvis du kunne lide den. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.